Nej. Hvorfor det? Det er fordi, at det er sådan. Nej. Du kan ikke tvinge mig til at spille Command & Conquer. Jeg kan ikke lide Command & Conquer. Jo, det kan du godt. Nej. Jeg kan ikke lide Command & Conquer. Nej. Du elsker Command & Conquer. Du elsker Command & Conquer. Nej. Jo, du gør. Command & ikke Conquer. Fuldstændig elsker det. Jeg kan ikke lide Command & Jeg ved det, ja. Jo, tak. Du skal bare spille det, Konrad. Jo mere du spiller det, jo mere kommer du faktisk lide det. Det er jo ikke det, han vil bruge for mig til at spille Command & Conquer her på. Command & Conquer. Han vil sige, at jeg skal spille det. Og så vil han hjælpe mig med det. Ja, han vil hjælpe dig. Præcis smart lavet af ham. Du skal bare lære det ordentligt.